Hej, jeg hedder Stine, og jeg er familiecoach med speciale i skilsmisse. Jeg vil gerne byde dig velkommen til siden her fra min klub, og fortælle dig lidt om, hvad du får, når du melder dig ind i Klub Elsk Din Skilsmisse. Det her er simpelthen klubben, som jeg selv ville ønske havde været der for 10 år siden, da jeg selv blev skilt. Og her giver jeg af mine erfaringer og mine redskaber for at gøre dit liv lidt lettere. Du lærer simpelthen at slippe kampen, og hele ideen om, at skilsmisse er hårdt arbejde, så du kan se det som den kæmpe gave, det i virkeligheden er. Så hvis du gerne vil bekræftes i, at det er synd for dig, og du er et offer, og at din eks for øvrigt er en klaphat, så er det her ikke klubben for dig. Jeg arbejder nemlig med at få dig til stede i nuet, og hen imod den fremtid, som du gerne vil have. Så er du villig til at give slip på fortiden, og give slip på gamle mønstre, uden at give køb på dine egne værdier? Og er du klar til at gøre noget ved drama og dårlig kommunikation om opdragelse og samvær? Jamen så er du kommet til det rette sted, og sådan her foregår det. Når du melder dig ind i klubben, så får du måned for måned adgang til lydfiler og videoer med coaching, centreringsøvelser og øveark, hvor du kan arbejde med det derhjemme i dit eget tempo. Du får et månedligt klubkald med mig, hvor jeg taler om et aktuelt emne. Og en gang om måneden, så er der en live chat med mig, hvor det er dine behov og problemer, der er i fokus. Du får gratis adgang hver gang jeg afholder min 6 ugers teleklasse Mød din skygge. Der er et ugentligt kald, hvor du lærer at få fred med din eks og få fred i dit hjerte. Simpelthen fordi du lærer at forstå, at det der provokerer dig ved din eks overhovedet ikke har noget med ham at gøre. Du får også gratis adgang hver gang jeg afholder mit 6 ugers teleklasse De Essentielle Spørgsmål. Det er også med et ugentligt kald. Og her lærer du at stille dig selv nogle kraftfulde spørgsmål, som vil føre dig direkte til din vision for dig selv og din familie. Udover det, så får du adgang til en base med forskellige e-guides, videoer, som støtter dig i de forskellige scenarier, som der følger med en skilsmisse. Det er også øvelser, du kan lave, når det passer dig. Du får 2 lydfiler med centreringsøvelser, som du kan høre på vej til og fra arbejde. Det er nogen, der gør dig nærværende lige der, hvor du er. Så får du adgang til 2 lydfiler med centreringsøvelser, som du kan lave til og fra et møde med din eks. Og der bliver du simpelthen grounded og lærer at sætte en intention. Du får et overgangsritual, som du kan lave som sådan et statement fra dit gamle til dit nye liv. Og så får du lydfilen, hvor møder du din eks fra. Og her sætter du en intention for dig selv. Du får guiden Instruktionsbog til umulige eksmænd. Og så får du videoer om martyrmor og om offermor. Måske kender du dem. Så får du lydfilen Dine børn og din eks som spejl, med 3 kraftfulde spørgsmål, som du kan arbejde med. Og du får også videoen Taler du fra angst eller fra tillid, inklusiv øveark. Du får en lydfil med en centreringsøvelse om taknemmelighed. Og du får også lydfilen Sådan får du det sagt, inklusiv øveark. Så får du e-guiden Livet som det utætte hus, hvor skal det starte? Og du får en video om benægtelse, hvad giver det dig, og hvad er konsekvensen? Som bonus, så starter du i mit 6 måneders coachingprogram, hvor du måned for måned får adgang til lydfiler og øvelser, som slukker for tankemylder og multitasking. Trin for trin, så lærer du at blive en endnu mere nærværende og autentisk mor, og blive klar over, hvad du ønsker dig, hvad der forhindrer dig, og hvordan du bryder gamle mønstre. Som bonus så får du også en meditation om accept, hvor du bliver guidet til at acceptere en given situation, som du allermest brug for at acceptere lige nu. Derudover så får du 10% rabat på workshops, kropsbehandlinger, naturlige ansigtsløft og coaching. I klubben Elsk Din Skilsmisse, der lærer du, hvordan din eks er en kæmpe gave, der viser dig dine største udviklingstrin. Du lærer at forstå, hvorfor du reagerer på ham, som du gør, så du ikke slider på dig selv og på dine børn, og måske en ny kæreste. Du kommer til at bryde med dine gamle mønstre, og du lærer at skabe den familie og det familieliv, som du gerne vil have. Jeg håber at se dig. Velkommen til.